Swaggertech Dance Crew. Vi er 8 dansere, der har kvalificeret os til verdensmesterskaberne i Las Vegas. Og da dans ikke er så anerkendt i Danmark endnu, så har vi rigtig svært ved at tjene penge ind til rejsen, og derfor har vi rigtig meget brug for jeres hjælp. Så vær sød og like det link. Hjælp! Jeg er rusten! Hvor er Pavan?